faktisk sige to ting, jeg vil sige, inden jeg starter med at fortælle jer de her 5 ting, jeg synes. Så hvis du er hardcore digital shooter, og du ikke interesserer dig for analog, så er et Leica selvfølgelig ikke noget for dig. Hvis du ejer et Leica MP, så synes jeg, at Leica M6, det er heller ikke noget for dig. Men igen, hvis du gerne vil opgradere dig og sådan noget der, så do it. Det første, jeg vil fortælle om kameraet, det er, at jeg synes, at det er fedt med sådan en rangefinder-kamera, at når du er ude at skyde, så kan du faktisk se, hvad der foregår og hvad der kommer ind i framen. Og det synes jeg, det er et ret godt step, hvorfor man skal vælge sådan et slags kamera her, hvis du er ude at skyde street. Man skal selvfølgelig lige vende sig til det, og det skulle jeg også. Og der er selvfølgelig rigtig mange andre kameraer derude, som der er rangefinder. Men jeg synes bare, lige præcis Leicas, den er bare mega god, og den er skarp. Den kommer til senere, men igen, du kan se, hvad der kommer ind i framen. Kvaliteten, det er det næste, jeg vil snakke om. Altså, når du holder et Leica-kamera, så kan du virkelig mærke, at det er kvalitet. Og den måde, den er bygget på, og den måde, den føles i hånden. Igen, det er ikke et stort kamera, så derfor er det nemt at tage med rundt. Det er ikke et, som hvis det ikke er kender, altså folk, der ikke kender til Leica, det er ikke noget, de sådan lige kigger efter til at starte med. Men når det er sagt, så er der rigtig mange, der har punkteret, når jeg går rundt med et Leica-kamera. Så derfor egentlig, når jeg er ude og skyde med det, så sætter jeg faktisk lige et stykke tape på. Fordi at bare sådan, at man ikke går og flasher med kameraet. Det blæser rimelig meget ude i dag, så jeg håber ikke, at lyden den er helt fucked. Kvaliteten i kameraet, det er massivt jern hele vejen igennem, og det holder simpelthen 100 år, hvis ikke mere. Og det er virkelig altså en sindssyg kvalitet. Jeg har ledt efter det i lang tid. Jeg var sådan en rigtig kamera-hunter i rigtig lang tid. Og jeg vidste, at jeg skulle eje et Leica-kamera på et eller andet tidspunkt. Og jeg har fået fingre mig i det, og dengang jeg rørte ved det, fuck man, det er fuldstændig som alle folk, de snakker om. Kvaliteten, håndværket i det, det er jo lidt ligesom et Rolex-ur. Eller en vild Mercedes, eller et eller andet. Man kan virkelig mærke, det hele, det er bare velbygget. Grund til, hvorfor jeg synes, et Leica-kamera er så fucking sejt, det er nok det retro-design, som de har valgt. Og jeg tror faktisk, der er rigtig mange kameraer derude, der har fået inspiration lige præcis fra Leica-kameraerne. Jeg er ret sikker på, det er ikke noget, jeg har googlet. Jeg er ikke så meget en kamera-Google-nørd, hvis det er et mærke, der ikke interesserer mig så meget. Men jeg tror, at Fuji, de har fået inspiration fra Leica af. Og designet, det er jo tidsløst. Der er ikke så meget i det. Det er et fucking Leica-kamera. Så hvis du godt kan lide, at det er et flot, designfuldt kamera, så igen Leica. Det skulle vejen frem. Det næste, jeg vil snakke om, det er simpelthen deres optikker. Leica, de laver selvfølgelig nogle sindssygt skarpe optikker, men prisen derpå er også rimelig dyre. Der er der en masse andre gode ting, man kan få fingrene i. Jeg har voltlængder. Jeg kan næsten ikke udtale det, men jeg har en 35 mm, og jeg har en 50 mm. Og de er knivskarpe. I kan lige få nogle billeder at se her. Og det der også er med, at hvad jeg gør, når man får fat i sådan nogle optikker her, det er, at man kan få en adapter, som du kan sætte på dit spejlløse kamera, så du får lidt fornemmelsen af, at du skyder analog på digitalt. Okay, det sidste jeg vil snakke om
i den her video her, det er, at det er faktisk det mest søgte kamera i 2019. Der er andre YouTubere, som der har lavet video om lige præcis det her, og jeg synes, det siger ret meget om kameraer. Der er ret mange derude, der gerne vil have fingrene i det, og det er også derfor, at det stiger i pris hele tiden, og når man har et, der er i god stand, så koster det også bare det mere. Det er ligesom Rolex. Hvis det nærmest ikke bliver pakket ud af æsken, så koster det fucking mange penge. Når det er sagt, så pas på jer derude. Lad være med at hoste for meget på hinanden. Selvfølgelig, hvis I skal ud af jeres hus, som jeg skal, for så bliver jeg helt fucked op i hovedet, så tag ud i skoven. Lad være med at tage derhen, hvor at alle andre tager hen. Jeg bruger rigtig meget tid på at køre rundt og finde nye spots, ligesom den her bygning her bag ved mig. Men det bliver den næste video, hvor jeg fortæller lidt om, hvad jeg gør for at finde mine skud. Så prøv at frise jer udefra. Vi ses næste gang.